Det er endnu engang blevet tid til tre på stribe i det her fodboldspiller edition. Og nogen vil mene, jeg er en af dem, at vi har hævet niveauet i dag. Vi har Lasse Bækkelund med for første gang. Det ved jeg, han er yderst tilfreds med. Og så har jeg gravet dybt og fundet den gode Jesper Simo frem. Goddag. Så velkommen til, gutter. Jeg håber, I er klar. Well, forhåbentlig skriver jeg selv på leaderboardet her. Der er faktisk chance for, at I kan udligne mig i dag. En af jer. Det vil jeg lidt blandet med. Men vi har tre forskellige plader, vi skal igennem. Og sværhedsgraden, den stiger løbende. Så med det, lad os komme i gang. Er vi ude i det er som trøjenummer 12, eller hvad? Ja, det er en os. Okay, shit, ja. Det er det, vi har. Det er, vi har Sverige. Så har vi Bundesliga. Men de må ikke have spillet i Dortmund, Bayern eller Leverkusen. Han skal både nummer 12, spille noget i MLS, og så går han ud for Champions League dernede, det er så bare vundet Champions League. Og så ellers, ja, klubberne giver selvfølgelig sig selv, har spillet i Brøndby, Arsenal eller United. Det, og jeg vil lige sige, det her det er den nemme. Nej, det er vildt nok. Det er vildt nok, synes jeg. På papiret i hvert fald. Okay. Så, Simo, du får lov at starte. Ja, jeg elsker det, ikke? Så må det være sådan der. Ja, okay. Okay, jamen, så vi tager, lige tænk mig om her. Arsenal. Det er ikke eller hvad? Det er for det eneste, jeg kan. Ja. Ej, nu skal jeg også lige tænke taktisk. Jeg vil gerne ind og lægge centralt, jo. Ej, ved du hvad? Ej, han har kraftet med spillet der. Åh, jeg vil godt starte med at lægge Scott lige i midten af det hele. Men jeg tror, at siger, hvis du har en spiller, som har spillet et andet sted i Bundesligaen, men også en af de tre klubber, så må man stadig gerne tage ham. Nej, det tror jeg ikke, Det tror du ikke. Okay, det er godt. Det er vand på min mølle, så i så fald. Jamen, så vil jeg meget gerne have lov til at sige Manchester United, Bundesliga, som ikke er de tre klubber, og sige Marcel Sabitzer. Yes. Altså, jeg er sådan en rimelig blank på den der nummer 12. Jeg kan slet ikke komme på nogen sådan lige nu. Jamen, jeg er heller ikke god til... Jo, jeg kan komme på en, men jeg vil også gerne ind og ligge i midten sammen med Simo, så og der kan jeg United nummer 12. Absolut ingen idé sådan lige nu. Så jeg går et andet sted hen, og så siger jeg nummer 12, der har vundet Champions League. Og så siger jeg Marcelo. Ja, det var faktisk det samme, jeg havde tanker, da du sagde det. Ja, game. Okay, kan jeg så snup Arsenal nummer 12, og så tage den gode, har skiftet nummer siden, William Saliba. Han startede i nummer 12. Det er rigtigt, ja. Okay, så skal jeg lige tænke mig om, hvad vil være en god idé nu. Okay, nu skal lige tænke mig om. Ja, se. Det vil være meget fedt at få den der. Nej, vi tager Arsenal Sverige. Okay. Og siger en mand, som jeg har haft en meget stor fornøjelse interview en gang på Stafford Bridge, nemlig Freddie Ljungberg. Hey Simo, hvad er det for et puslespil, du har gang i lige nu? Ja, den er tricky. Jamen, jeg spiller i min udforsigelige fase, lige hvad så til på jul. Men du er alligevel smart, Simo, fordi jeg kan godt se, hvad du har gang i, faktisk. Ja, det. Så jeg bliver nødt til at... Med, men jeg kan godt skubbe din blå væk, eller er det forbudt? Nej, det tror jeg ikke, du må. Ja, okay, de regler er ikke indført endnu. Nej, okay, fair nok. Skal jeg spille lidt for mig selv, eller skal jeg ødelægge det for Simo? Det er jo et spørgsmål. Ej, vi tager en sjov en også, for at jeg lige kan få nævnt ham. Men vi tager MLS og Champions League, og så siger vi Shaqiri. Okay. Det er det eneste rigtige at sige der, det vil jeg sige. Okay. Det er nok faktisk. Og så er det god for, at du graver noget frem nu. Jamen heldigvis, så er det jo ellers din tur efter mig. Er det ikke? Nå ja, for fanden. Okay, så er vi også. Ellers så kan du også, fordi ja, der har vi. Tænk. Åh, for helvede, mand. Ja. Ja, der skal godt nok tænkes lidt her. Så hvis vi tænker Bundesliga og Champions League. Han må selvfølgelig godt have vundet Champions League i altså Real Madrid, og så bare repræsenteret en af de andre klubber. Skal lige siges. Nej, ja, det er vi jo enige om, for ellers der er ikke rigtig, det er kun på Dortmund og Bayern, der har vundet. Det er så imponerende, skal hive ud okay, det åbner nogle døre, synes jeg. Ja. Men så er det jo så bare... Og det skal også siges, nummer 12, jeg er ret sikker på, at han behøver ikke nødvendigvis have haft nummer 12 i den klub, man linker ham til. Nej. Okay. Nå, hvad på den måde. Så hvis man bare kan nævne en, hvis han lige også har spillet i Brøndby, kunne han også stille deroppe. Mm. Okay, fair nok. Åh, hvor fanden skal vi så her tage hen? Jamen skal vi... Okay, jeg tror, jeg snupper noget... For jeg tror, jeg skal grave lidt for dybt til den der Bundesliga der. Okay, så jeg prøver. Den kan næsten regne ud. Ja. Jeg håber, du har den, Simo, fordi... Ja, men jeg det er det måde, jeg simpelthen kunne lade sig gøre, jo. Jeg kan ikke være ja, jeg gør jo faktisk bare det her for at teste. Jeg kan den faktisk godt, jeg gider bare ikke svare den. Umuligt at gå. Ej, jeg siger Malaysia i nummer 12 og Manchester United. Ja, selvfølgelig. Ja. Okay. Og så må vi jo så se, hvad din ballerlist den siger. Ja, jamen så må vi lige lave en pagt, Bækkelund, så er du nødt til at lukke jo af for Brøndby 12 bagefter, ellers så har vi et problem. Ja, det vil jeg lige sige, det er jeg sgu ikke sikker på, at jeg kan, for at være helt ærlig. Nej, det er også rigtigt. Ikke så skarp i Brøndby. Men er jeg det? Nej, det ved jeg ikke. Jamen, jeg er selvfølgelig nødt til at prøve at lukke den der lige er først for el. Jeg har faktisk ellers en Brøndby 12'er, men det er klart, jeg kan ikke lade Bækkelund vinde clean. Tænk dig om. Jeg skal bare finde en eller anden, der har vundet CL med nogen og spillet i Bundesligaen også. Okay. Nej, jeg har en nu.
Jeg har en god ind. Jeg har faktisk to lige pludselig. Det vælter ind med dem. Ej, ved du, vi tager en stærk ind her med Jon Dahl Thomasson. Han vinder i 3 med Milan uden at spille, men har også spillet i Stuttgart. Okay. Det er jo, det er jo varmt givet frem. Jeg vil jo sige, faktisk også selv var okay. Mit navn, det var også en angriber. Måske det større navn, vi nu mener. Og det var Raul. Ja, selvfølgelig. Åh, ja, stærkt. Altså, jeg vil bare tænke mere nutidigt, og så bare sagt Timo Werner. Ja, det er okay. Okay, så altså, jeg er jo totalt in the mud lige nu. Fordi jeg kommer aldrig til at kunne vinde det bort her. Nu skal jeg bare ødelægge det for jer. Ja. Men 12'er i Brøndby. Nummer 12, det er bare sådan random nummer. Er det bare mig, eller hvad? Jamen, jeg er ikke uenig. Det er sådan en reservekeeper-nummer. Ja, det er jo nemlig det. Det er tit. Enten så er det jo reservekeeperen. I gamle dage havde målmanden reservekeeperen altid nummer 12. Og så er der også mange, der har reserveret det til fansene. Åh, ja, selvfølgelig. Jeg tænker ikke, Julio Cesar, han spillede i Brøndby. Og jeg er ret sikker på, at Kasper Ankergren havde 16 ellers. Det var også et meget backup-nummer, husker jeg. True. Jeg er sgu ikke sikker på, at sådan, den er ikke sikker på, at jeg kommer på, for at være helt ærlig. Det skal siges, vi har jo varerummet. Ikke dit varerum, Simo, men vi har transferbakke hjemmesiden til lige tjekke. Ja, der må vi ind, hvis det er. Så alt kommer vi ind. Det er en fantastisk site, jo. Ja, den er god. Men jeg vil sige, at jeg er også nogenlunde sikker på, at... Ej, jeg er ikke sikker, men jeg tror ikke, du kan den heller, JK. Det er sygt. Så i stedet, så bliver jeg nødt til at lukke Simo af med Arsenal Bundesliga, og så siger jeg Mavropanos. Selvfølgelig, altså igen, af alle spillere. Jamen, det er sgu meget godt fundet. Ja, det er det, bestemt. Du kan se, JK, hvor du skal lukke af henne, hvis du ikke kan tolleren der. Hvor jeg skal lukke af henne, siger du? Ja, jamen, det vil jeg ikke sige. Er det mig? Nej, det er mig. Det er mig. Nå, så jeg kan vinde, men jeg vil jo også være ærlig overfor det. Det er ikke, fordi jeg har en lige på ryggraden. Men altså, også bare, er jeg villig til at tage et sats? Fordi det skal siges, hvis man svarer forkert, så er det bare ærgerligt. Så går den bare videre til dig, Simon. Så kan du lige pludselig stå i en god situation. Jeg tror ikke, jeg hiver noget frem. Så får jeg ikke at spille for meget tid på den nemme. Så snupper jeg en Brøndby-svensker til Johan Elmander. Ja, yeah. Så er det mig. Jamen, spørgsmålet er, om nogen af jer hiver den. Ja, eller om det, hvis du virkelig ikke kan finde en 12'er der, så kan det godt være, at vi skal... Ja, kører man offensivt eller defensivt? Ja, vi skal jo prøve at gå efter at vinde et eller andet her. Man United-svensker, Victor Lindeløf. Ja. Jeg vil også gerne vinde. Jeg forstår godt. Jeg siger MLS United, og så siger David Beckham. Jamen, så skal jeg jo lige pludselig finde en svensker, der har vundet Champions League. Og det ved jeg jo, Zlatan ikke har. Skal jeg virkelig ikke dumme mig her? Så vinder Simo i hvert fald. Ja, det er det. Det var min... jeg er lige kommet i tanke om en lyd, der var der. Så... ekstra pres. Jeg er faktisk ikke så mange igen, du skal passe på, hvad jeg siger. Men jeg synes, at sådan vælter sig i dem. No disrespect, Sverige. Jamen, det er også det, fordi... Det er jo det, altså, de har jo haft nogle sindssyge spillere, men det er jo bare ikke... Altså, hvis nogen skulle have vundet, så skulle det have været Zlatan, ikke? Men, nemlig. Og så skal man ligesom, at man kan ramme ind i det rigtige, når man trods alt har nogen, der har spillet i Barca og så videre. Om Barca, de har vundet en Champions League. Det er jo lidt før min tid. Ja, Zlatan skifter til Barca i 9, da de lige har vundet. Og så kan han så se Inter, hvor han har spillet en overrække ind i stedet for. Ja. Det var et to lavede den... Det var den rigtige vej, han tog til det. Han timed den meget godt. Ja, back to back med forskellige klubber, det er altså ikke sådan, det er ikke super nemt. Skal det måske være en, der ikke har haft en ret stor rolle, også fordi, heller ikke fordi de har haft de største spillere. Nej, det er jo altid også god en gang robrød, ikke? Men jamen, det er det. Kaster det alligevel lidt VM-bronze altså i 94. Det ender sikkert med, at jeg fyrer et gæt, og så hopper vi ind i det varerum. Okay, men det gør mig lidt mere tryg, at du siger, at der ikke er mange. Udover, jeg ved, at jeg ikke får den. Men at jeg ikke føler mig lige så dum. Jamen, så går jeg jo med en... Og stadigvæk en svensk angriber. Og så kan det være, at du har svaret, Simon, med det samme, om det er... Og den er helt off. Og så ser jeg Larsson. Det tror jeg faktisk måske, du har ret i. Spiller det er ren gæt. Spiller han ikke finalen mod Arsenal i 6? Jo, det tror jeg fandme, han gør. Jeg tror, han er med der. Skal vi tjekke? Ellers så har jeg... Altså, jeg har den finale på VHS, så, og den er lige... Jeg tror, han bliver skiftet ind i slutningen af kampen. Jamen, jeg er ret sikker. Hvor jeg, altså, fordi... De har været i truppen, ikke? De skal bare ligesom have været en del af... Ja, de skal bare have, de skal have medaljen. Ja, lige på. Ja, det skal få han vinder sgu i 6 med dem. Ja, det er godt draget, mand. Det er flot. Hvem havde du, Simo? Hvem havde mine du? Havde været mere avantgarde, men det var Jesper Blomqvist. Ja, okay. For man har det lige af. Ej, hvor er det sygt. Okay. Det var ikke så godt. Nå, men så må jeg jo prøve at se, om jeg kan... jeg er jo nærmest nødt til at... Jeg skal jo tage en Arsenal MLS'er nu. Det skal du, ja. Ellers så har vi nok en vinder. Den må være, mand. Ej, jeg vil hellere have den der Brøndby 12'er. Den kan du også tage. Ellers så kan JK vinde. Ja, for den tager du bare. Hvis han vidderligt ikke havde noget, jeg er nødt til at lukke. Ej, noget pisse, noget brugt alt min hjernekapacitet på en svensker, der har vundet CL. Der er rækkefølgen dum, for jeg har nævnt rimelig mange, der har været i MLS. Nej, vi er enige om, Henri har været i MLS, ikke? Har han.
Okay, godt. Og har faktisk også haft nummer 12. Ja, ja, præcis. Nå, det var så godt. Ja, det er godt. Der er ellers, der er, jeg havde faktisk slet ikke tænkt Angri i forhold til det store navn. Jeg var sådan nogle små typer, som... Jamen, jeg troede så... også, det var lige pludselig det der, da han kom tilbage på leje og scorede der i FA Cup mod, var det Leeds, eller hvad fanden var det? Det var Leeds, ja. Det var Leeds. Ja, jeg tænkte, det var jo netop, fordi der kom han jo lidt langvejs fra, der havde man lidt afskrevet ham igen. Ja. Alright, alright. Han var desværre ikke interviewet. Men jeg vil sige, jeg stod på, hvordan fanden var det, for et par år siden, hvor jeg lavede Leicester Liverpool, hvor Sky også lavede kampen. Stod sådan 10-15 meter fra deres studie, som var Alan Shearer og Thierry Henry, hvor man sådan tænkte, det er altså... Det er kæmpe, eller kæmpe. Ja, det er, ja, det, er det. Det er drømmen. Jeg har ikke lige snuset en Brøndby 12 op, men jeg kan de to andre. Så jeg tænker bare, at vi går med MLS og siger Hani Mukhtar. Ja. Makes sense. Du kan godt lige nu have gjort, hvis du ikke kan den, JK. Ja, det må man jo bare sige. Må jeg bare sige. Det er også fordi det bliver nærmest uafgjort lidt selv, hvis jeg svarer forkert. Du kan lukke den der, hvis du kan. Spændende. Ja, men jeg tænker næsten, jeg skal fyre et gæt, for jeg føler lidt den. Tag et punt, og så må vi jo se. Fordi lige meget hvad, så tror jeg ikke, der er en, der kommer til at vinde ud over. Nummer 12, Brøndby. Hvis bare lige Brøndby, sådan FCK, så kunne jeg sikkert hive et eller andet frem. Men Brøndby, den er lidt mere irriterende. Også for så er det enten reservemålmand, eller så er det en eller anden backup centerback, eller et eller andet. Jeg har ikke engang nogen, jeg udelukker bare nummer 12 på dem med det samme. Så, men okay, ved du hvad, nu, jeg nævnte ham tidligere. Hvis du har haft nummer 16 som reservemålmand, så kan du også have 12. Så jeg går med Kasper Ankergren. Okay. Og så håber jeg lige... Ja, men jeg er allerede i gang. Jeg kan ikke fuldstændig udelukke den. Det er rigtigt nok, det var 16, og så jeg ved jeg sgu ikke, om han skiftede til 1 på et tidspunkt. Det burde han jo som første keeper. Men havde... Var det ikke Kaim Sasser i den periode? Jo... Han har vel næsten haft 1. Han har haft mange forskellige numre. Okay. Han har haft nummer 1, ja. Nummer 13. Ej! Nummer 16 og nummer 40. Men han har aldrig haft nummer 12. Yes, man. Jeg har prøvet... Nå, Simo, så må du komme med den. Så lukker vi den. God gamle Mathias Jonsson. Det husker ham. Overhovedet ikke. Jo. Okay. Jeg tror bare, ja. Så tager vi sgu en udgjort. Det er fair nok. Ja. Så kan du lukke af, Lasse Bæklund. Ja, så siger jeg Marvin Svæbe. Svæbe. Og med det er først bladet overstået, og så lykke til udgjort med vinden. Så må vi se, om vi kan finde vinder nu. Det er sgu ikke sikkert. Blade nummer to. Det kan være, vi skal have en timer på, for at der sådan kommer lidt mere pres på. Jeg vil faktisk sige, i forhold til tidligere, der har vi faktisk brugt endnu mindre tid. Altså i forhold til, hvor vi presser sådan normalt. Der er nogle gange, der bruger folk 5 minutter eller sådan noget. Så, men ja, okay, nu må vi se. Det kan også være, folk kan den. Plade nummer 2 ser sådan her ud. Det er jo Jørgen. Det er det. Det er Mester Klopp og VM-trofæet, land og klubberne giver selvfølgelig sig selv, og det gør lige gerne også. Den kan jeg godt se, den er lidt sværere da. Ja, den er lidt mere tricky. Golden boy. Okay, så bare lige for så står det verdensmester under Klopp, eller ikke, altså under, men har spillet. Ja, har i hvert fald spillet under Klopp. Eller, og har vundet VM, ja. Og Golden Boy, det er jo de helt unge. Puha. Okay. Og når du siger Golden Boy, er det så, hvad skal de ligesom, skal de have vundet den, eller hvad? Ja, spilleren skal have vundet Golden Boy. Ja, det synes jeg også er tricky. Ej, den kan jeg overhovedet ikke. Det er sådan en, det er jo, det er en spændende nok pris og sådan noget, men det er ikke sådan, man sidder på kanten af sædet for at se, hvem er det, der vinder. Nej. Det er ikke spilleren. Det er så lige at huske, hvem fanden der har vundet den. Nå, okay. Ja. Men jeg tænker, skal vi switch lidt op, så begge du kan få lov at starte nu. Ja. Og så kan jeg køre 2, og så kan Simon køre 3. Wow, det er slet ikke klar til sådan rent presmæssigt. Okay, det er jeg. Jeg siger AC Milan, La Liga, og så siger jeg Chukwueze. Ja. Okay. Så er vi på tavlen. Kom on. Så er det lige pludselig mig. Spændende. Ja. Ej, den er lidt mere tricky. Hvilken vej skal man køre? For man vil også gerne ind i midten, men jeg må da også indrømme, det der Golden Boy der. Der er jeg ikke skarp, kan jeg godt mærke. Også bare, hvornår Golden Boy overhovedet blevet en ting? Er det sådan 0'erne, eller var det også en ting i 90'erne? Det har jeg sgu ikke. Har været der mange år, faktisk. Ah, okay. Ja, det er godt lige før, jeg bare skal smide taktik ud her. Hvad mener du? Jamen sådan lidt, altså i stedet for... For ellers tror jeg bare, at jeg kommer til at bruge sindssygt lang tid, hvis jeg absolut føler, at jeg skal ind i midten, eller ikke? Ja, så bare sige et eller andet. Okay, rolig. Okay. Ej, okay, fint nok. Jeg prøver lidt noget... Jeg prøver noget hjørnetaktik. Jeg har set folk få den til at fungere før. Okay. Så jeg siger Klopp og Holland, og så går jeg med Gravenberg. Så kan du få lov, Simon. Ja, det er fair nok. Man kan da ikke vinde med Golden Boy-ting. Ah, den er svært. Verdensmester Klopp. Lad os tage en mand, der scorede relativt godt mål i min kamp for nylig. Alexis McAllister. Ja, det er udmærket. Jeg tror, det viste langskudsmål, jeg nogensinde har kommenteret. Ja, det var en god kamp for gode mål i hvert fald. Ja, jeg har faktisk været heldig på det seneste, synes jeg, men også med, altså fordi vi sad og snakkede lidt om inden, om er det 2 eller 3-0, så tak for i dag, ikke? Så det er altid dejligt, når nogle af de mindre hold, de gider at tage kampen til de store. Ja, det var en fed kamp. 100%. Jamen, jeg siger verdensmester, La Liga, og så siger jeg Griezmann.
Atletico selvfølgelig. Yep. Ja, så skal vi jo nu er der lidt som pres på os. Det jeg kommer godt fra start. Åh, oh, kæft, nu skal der lukkes ind. Shut it down. Ja, okay, fair nok. Og ja, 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 hvis du kan en Chelsea, så kan jeg en hollænder. Jeg synes det er 2-1 nu. Ja, det er det også. Men alle knep gælder, ikke? Det... Ja, det er rigtigt. Ej, jeg kan også en jeg kan også en hollænder. Jamen, jeg vil hellere have, at du kan en Chelsea, så. Nå. Hvis jeg har en hollænder, så... Det synes du alligevel. Ja, det synes jeg. Ellers så kan jeg en med Chelsea, hvis det er. Ja, men nu er det lidt som om, at min deroppe signalerer lidt, at jeg skal gå op i toppen. Nå, oh, ja, okay. Så jeg vil jo håbe, at du hiver en Chelsea frem udenbart. Ja, okay. Og så går jeg med Holland og La Liga og siger Danjuma. Ja, det var faktisk det samme, jeg ville have sagt. Nå, okay, random. Ja, det er fordi, jeg har Everton i morgen. Giver mening. Det er nok ikke meget kommenteret til at sige til ham. Jeg har Danjuma kørende på min indre skærm. Okay. Så er der pres på. Chelsea. Ting. Oj. Jamen, ved du, så tager vi sgu en god tidligere kollega og siger Jesper Grønkjær. Ja. Har Simo vundet, hvis han får 3 på stribe der? Skrå? Det tæller ja. Også, ikke? Ja, Skrå tæller også med. Ja, nu presser jo lige pludselig på mig en golden boy fra Holland. Ja, nu er jeg er jo nødt til at gå benhårdt på... Nå ja, det er okay, ja, du er sgu også nødt til at... Ja, det er det, der er lidt der er lidt flere åbne muligheder her. Der har jo været rigtig mange gode hollandske spillere, ja. Men jeg har seriøst ingen idé om, hvem der har vundet den der golden boy. Nej, det har jeg heller ikke. Så det bliver sådan, rent gæt, hvis det er. Ja, det gør det nok. Nogle af dem der, der kom frem i nullerne. Snyder, Van der Vaart, ikke? Nogle af dem, der har vundet et eller andet der. Golden Boy, det var da en irriterende pris. Ja, for hvad er Golden Boy? Er det max 21? Ja, det tror jeg. Og så sådan Xavi Simons har vundet den på et eller andet tidspunkt. Men det er som først år og sidste år, han er blevet rigtig god. Så det tror jeg alligevel ikke. Ej, der har man i hvert fald ikke tænkt mig at gætte på, så det var også meget rimelig meget. Jamen så mit bedste bud, det kan være, at jeg fucker det helt op. Jeg siger Van der Vaart. Ja. Ja. Så jeg kan godt forstå budet. Det kan jeg. Så må vi jo prøve at se, om vi kan finde ham. Nej, du har kraftet med ret. Nej, var det flot. Godt hedder frem, fair nok. Så han har sgu vundet den. Jeg ved, om han var den eneste hollænder, der har vundet den så. Ja, det kan jeg så nok ikke lige kigge lige nu. Okay, spændende. Okay, så han vinder den i hvad? Hvornår? Der er vi noget. 2000 og... Nej, der står... Okay, det er jo en lille spoiler for jer. Den bliver introduceret i 2003. Ja, okay. Okay. Og han har også vundet den der om... Uden lige at jeg tør ikke søge for meget videre for ikke at få andre svar. Vildt. Kom nu. Jeg er introduceret i 2003, så lever mit håb om at vinde nu, så måske... Jeg har hele tiden tænkt på... Men det er JK først. Åh, jeg er pissed. Åh, det er det også. Nej, okay. Du skal altså lige tage dig sammen. Nej, hvad er det for et pres? Jo, det skal du. Jeg har jo ingen... Nej, jeg tror også, jeg har en fra Milan faktisk. Jamen, de har haft så mange gode jo. Jeg har nogen op at vinde, men jeg tør ikke sige dem højt i det tilfælde, at det bare går op for en af jer. Åh ja, han fik den faktisk. Så tror jeg ikke, jeg har det med nogen spillere faktisk. Okay, perfekt. De alle sammen kan have vundet. Jeg har 2 lige nu. Den ene blev rigtig god, og den anden blev ikke til ret meget. Så er det lige om... det bliver rent gæt. Og jeg tror, jeg prøver ham, der ikke blev ret god. Han havde godt nok bare et gennembrud. Og hvis det så bare... Totalt forkert, så er det selvfølgelig bagerligt. Jeg siger Alexander Pato, og så prøver jeg lige at lave research på det. Og det er... Jeg kan rende ud, du ikke ham, du havde. Eller nogen af jer havde. Nej, men han var lige oppe og vende på et tidspunkt i baghovedet, fordi det rigtig nok, han var rigtig god. Rigtig god. Han fik den i 2009. Ej. Hvor er det vigtigt, mand. Det er irriterende. Nå, det var lidt ærgerligt. Vil du så flex, hvem du havde så? Ja, det kan jeg godt. Jeg havde Kaká. Det var min anden. Ja. Det var det ting, der kan altså. Jeg husker, at han første gang, jeg stod for bekendtskab med ham, det var, da jeg ser VM 02. Og der kom han nemlig ind, og der må han have været meget, meget ung. Så hvis den er stiftet i 3, så flugter det meget godt med det, han leverede. Ja, men han har også vundet dem. Okay, fair nok. Nå, det var sgu godt grædet med Pato. Nå, men så må vi jo prøve at holde... Nu skal jeg faktisk lige passe på. Det var faktisk bare en YouTube-compilation, der hed Golden Boy. Okay. med Kaká, vel og mærket. Ah, okay, fair nok. Så skal jeg lige tænke mig om, hvad der giver mest mening. Det kunne selvfølgelig være meget sjovt. Eller til den, der er nemmest at få den lukket ned. Spil under Klopp, Chelsea, Salah. Jeg vil også sige, du ligger dig jo selv i en vanvittig situation ved at vælge den. Så jeg havde heller ikke forstået, hvis du havde valgt andet. Nej, det er faktisk også rigtigt nok. Jeg glemte helt at kigge på... Jeg glemte at kigge opad. Ja, selvfølgelig. Men altså, jeg kan jo vinde nu. Hva? Nå, ja. Det har jeg glemt. Det har jeg ikke set. Men det havde jeg heller ikke. Det havde jeg heller ikke. Simon, den kan jeg ikke blame dig for. For det havde jeg heller ikke set. Ej, en koger, mand. Nå, ja, selvfølgelig. Men jeg kan så trøste jer med, at... Jeg har den ikke lige nu. Må jeg bare indrømme. Det kan jeg trøste dig med, jeg har. Trøste mig med, så... Okay, Lige jeg, går den.
Jeg går et fuldstændig sindssygt sted, og jeg har bare lyst til at nævne hans navn, og jeg tror et eller andet sted også det rigtige. Så jeg siger Divock Origi. I hvilken klub? Jeg er bare rimelig sikker på, at han spillede i Lille på et eller andet tidspunkt. Spændende. Det kan være helt lurt. Nej, det er faktisk. Du må hellere tjekke den, fordi jeg er ikke... Jamen, jeg er i gang. Den er i gang. Nej, det er kraft, det er rigtigt. Yes! Ej, han har været i Lille. Ah, det er stærkt. Jeg tænkte jo Auba, my guy, men... Jeg tænkte også over ham, men har han spillet i Milan? Auba? Yeah. Jeg ved ikke, om han faktisk nogensinde har fået førsteholdsdebut, men han har spillet der i hvert fald. Den var jeg nemlig lidt i tvivl om. Ja, okay, stærkt. Der så vi lidt i timen. Ja, det må jeg sgu... Man kan godt stige sig lidt blind på, på mulighederne. Nå, det var fair nok. Nå, jamen så må vi jo prøve den svære, så lige tjekker lige op. Jeg dobbelttjekker lige hurtigt, for jeg har jo et dokument. Du er ret med Aubameyang. Kommer der i slutningen af sin ungdomstid, så får han så 0 kampe og stort set udlejet hele tiden. Ja. Men det er lige meget, han har været der. Ja, det er det. Ej, hvor er det ærgerligt. Nå, det er ikke noget at gå ved. Nå, jeg tjekker lige hurtigt op på, jeg har nemlig det der... Parto vandt i 2009, Fanta Fart vandt i 2003. Kaká er her faktisk ikke, nej. Hvem er Balotelli? Balotelli er der, ja. Ja, ja. Det var ham, jeg havde med Milan. Nå, okay. Ellers er der Rooney, Messi, Fabregas, Aguero, Andersen, Balotelli, Götze, Isco, Pogba, Sterling, Martial, Renato Sanchez, Mbappé, De Ligt, Joao Felix, Erling Haaland, Pedri, Gavi og Bellingham. Så fik vi Lasse Bengtsson på tavlen. Tillykke. Ja, det var det. Så er det tid til den sidste, som burde være den sværeste, har jeg fået at vide. Så lad os se, hvad den kan. Lise ingen trøjenummer. Hold. Hold derop. Player of the month i Prem. Ja. Sygt. Okay. Wow, den er lidt random. Ja, den er lidt random, men der er nogle sjove klubber her. Du har jo lidt for Valencia, ved jeg begge. Ja, i 2006. Men det er da også fint, hvis du kan bruge dem. Og Simon, okay, du efterspurgte lidt Premier League, og du har da fået... Ja, det er også, kommer lidt der. Lidt for meget fransk, ikke? Men okay, fair nok. Ja. Can't win them all. Og Player of the Month. Ja, Premier League Player of the Month, vel og med. Ja, det er godt. Så, okay. Jamen, så får jeg gerne at starte. Så kan du køre to, Simon, så begge. Så må du tage en nummer 3. Ja, det er jeg glad for. Så kan jeg sidde og tænke lidt. Det giver mening. Okay, så... Jamen, så skal man jo lige... Nu skal der tænkes lige pludselig. Hold da op. Og spørg Marseille og Lyon. Den er heller ikke den sjoveste i hele verden. Jeg snupper en Roma. Jeg burde køre ind i midten, men jeg tror, jeg skal bruge mere tænkning i sted. Roma, Player of the Month for Premier League, og siger Romelu Lukaku. Altså, er du sikker på det? 100%. Jeg har haft hans kort i FIFA, jo. Åh, fair nok. Bare sådan, uanset hvad jeg kommer til at sige på det map her, så er jeg ikke 100% sikker, tror jeg. Nej, det er jo det gør, vi har transfermarkt. Er det mig? Det er dig. Ja, så tager vi en lidt for husarerne og siger Olympique Marseille, Aston Villa, Morgan Sanson. Ikke rigtig fået gennembruddet, men han var der. Han er nummer 8. Eller havde. Jeg tror, det er Tilemann, der har fået det nu. Han er vist nok blevet udlejet igen. Desværre ikke nogen bonuspoint for at nævne numrene, men... Det er også vildt. Det er også vildt, man ikke får det. Det ved jeg godt. Nå, begge. Ja, jeg går bare med den eneste, jeg sådan lige 100% har i hovedet. Nej, jeg har flere nu. Men jeg siger Aston Villa, Newcastle, og så siger jeg James Milner. Selvfølgelig, han passer ind i mange klubber efterhånden. Ja. Ikke Chris Palace, dog. Dog ikke. Det er lige for, jeg føler for at gætte, jeg synes faktisk, jeg har en Player of the Month i Crystal Palace. Så kunne den jo være god bare at få ud med det samme. Men jeg ved også, jeg skal nok begynde at tænke taktisk rundt omkring jer. Altså, du ved, tænke defensivt. Men igen, jeg startede, så jeg prøver at køre offensivt. Og der skal nok tjekkes op på den. Men jeg går med Christian Benteke. Okay. Ja. Jeg er slet ikke sikker. Men vi prøver lige at fyre den. Jeg synes bare, jeg kunne se ham stå med den der pokal der på et eller andet. Føler Niller, han har siddet og søgt internettet tyndt, da han har lavet det map her. Ja, men hvis han har en eller anden spiller i 60'erne, der lige har været i Valencia og Crystal Palace. Ej, helt blank herovre. Jeg tror ikke engang, jeg kan få den. Det har han ikke. Jo. April 2015. Nej, okay. Det er ærgerligt. Nå, problemet var, det var ikke lige den vej, jeg gerne ville have været. Men det er jo nærmest nødt til for at være i Marseille og blive Player of the Month. Det er altså ikke Morgan Sanson, kan jeg afsløre. Eller det kunne have været stærkt. det er imponerende i hvert fald. Ja, der er vi langt fra, vil jeg sige. Eller Simo, hvis du vil en anden vej, så tror jeg, jeg har det. Tror du det? Ja, det tror jeg. Okay, så er det 2-1. Så er det 2-1. Jamen, så er det også for den. Det er helt perfekt. Okay, så tager jeg Newcastle Player of the Month i stedet for, og siger, at der kan vi ikke komme udenom Alan Shearer. Nej, det tror jeg bliver svært, for den han var altså mand, der scorede 260 Premier League-mål. Han må på et eller andet tidspunkt have sammensat en måned, der var tilpas god. Jo. September 98. Nå, JK. Jeg tror jo... Det er mit absolut eneste bud, men jeg tror også, det er rigtigt. Mit bedste bud, og Simon, så må du kalde mig en idiot, hvis det er helt forkert, fordi så vinder jeg også. Jeg har ikke spillet noget bedre. Men jeg siger Aubameyang. Ej! Ja, for helvede! Ja, men det er rigtigt.
Faktisk ikke. Nej, den havde jeg selv. Jamen! Tak, Carl. Jeg havde faktisk glemt, han var der. Jeg forbinder ham altid med Zhong Dijian. Ja, men han er der nu. Nå, ja, for fanden. Okay, flot. Det er fordi, jeg afskrev ham lidt efter hele det der Chelsea-noget, ligesom om det døde. Ja. Nå, JK. Ej, det er simpelthen... Du skal have en vild en frem nu, siger jeg bare. Jeg skal have en Palace Lyon frem, simpelthen. Simo ser heller ikke sikker ud, vil jeg sige. Men, Kommenterede dem i går, faktisk. Så men jeg fik ikke nævnt Lyon under kampen, vil jeg sige. Nå, det er også for dårligt. Det må du lige stemme op med. Ja, men jeg skal nok prøve at få lidt ind. Okay, så du har jo en, kan jeg ligesom regne ud. Prøv. Okay, super. Har du en begge? Ja. Nej, det er simpelthen for sygt. Det tror jeg. Jeg er ikke helt sikker, men det er den eneste sådan. Jeg sidder og tænker også bare franskmænd, der er det sådan, det er for stor en klub til, at han kan nødt at repræsentere det. Ej, den er nederen. Jeg tror, det er GG. Jeg kan simpelthen ikke... Jeg kan ikke vinde mig. Men kunne du ikke bare lade mig vinde, så i stedet for at lade Simo vinde? Om videoen skal være en vis længde, ikke? Nå, den vil være god, hvis jeg kan hæve en frem. Men jeg må godt nok sige, at jeg står lidt blank på det. Du kan gå et andet sted hen og håbe på, han ikke har det. Nej. Jeg ved ikke, han har det. Selvfølgelig har han. Og så går jeg med Mateta. Ja. Det er okay, synes jeg faktisk. Selvfølgelig har han da ikke været lige unge. Det kan simpelthen ikke passe. Jeg skulle næsten gætte på en frem. Det har han fandme. Det har han! Og han har spillet kampe. Nej. Så hvordan hvor er det helt præcis? Jeg har faktisk glemt, hvor... Nej, Palace henter ham i Mainz, ikke? Jo. Ja. Ej, var det sindssygt. Det er så random, det der. Jeg var tæt på at være ude i en... Jeg kan ikke se skoven på bare træer, men Joachim Andersen kommer derfra. Nej, det er fint. Ej, det er vildt. Jeg sejlede selv, men det var fordi, at det var bare så... Ja. No way, at du lige hiver den fra Mateta, man. Ja, det var det. Hvor er det, jeg ser det. Ej, også fordi Joachim Andersen er jo så oplagt, så. Ja, men det var jo også, fordi de var jo, som jeg husker, det var jo det største, altså han var det største salg af en dansker nogensinde, ja, på det tidspunkt. Ja. Det var ikke særlig godt, og den har heller ikke så meget opmærksomhed i Danmark lige gang. Der er jo ikke nogen, der har rettighederne endda til den, så. Det var lidt ærgerligt. Pister, kunne jeg have vundet. Hvis jeg lige skal gøre det hele værre for jer, jeg har jo faktisk, det skulle måske have vist jer imellem, men det kan vi tage efterfølgende, bare lige for, at man lige kan have sig selv lidt mere, hvis der er nogen, man har manglet at få. Men der er jo også plader med løsninger. Ja. Så dem kan vi lige kigge på efterfølgende for at se. Jeg vil gerne se på den her i hvert fald. Jamen, det er med det. Meget gerne. Nå, jamen, så bliver det jo så ikke Joachim Andersen, jeg skal byde ind med, men så må jeg jo gå benhårdt efter at forsøge at prøve at vinde det her i stedet for. Og det gør jeg gerne, fordi jeg siger Aston Villa Roma, ja. Robin Ol. Han er korrekt. Han er ikke det? Jo. Okay. Ja, for helvede. Så er det jo en Premier League transfer. Jeg er bare in the mud, jeg kan ikke gøre noget. Jeg skal tage den der. Der er to mulige vinder på den. Ja. Jeg tænker, at Simo kan den. Der må jeg sige, der er også lidt blank lige nu. Men det kan være, at hiver noget fra ham. Ja, nu skal jeg lige i gang. Vi var enige om, at man måtte ikke sige en spiller, der tidligere havde været der. Som vi har nævnt tidligere. Det er lige til at spørge om det samme, desværre. Nej, desværre ikke, nej. Ja. Er vi så sikre på, at der er en, hvis det ikke er Benteke? Jeg tænker, i Premier League historie med sådan to klubber, der er det... Vi er enige om, det er jo all time, ikke? I PL. Jo, hvis du nævner en fra 50'erne, så godkender jeg den også. Det er fair nok. Palace, man føler bare der under Roy Hodgson, før han blev fyret, at de havde bare det samme hold i et år. Ja, det havde de egentlig også. Den kan jeg ikke. Jeg bliver... Så må I slå okay. Den. Er det rigtigt? Ja. Har du den, JK, da? Ja, det har du sikkert. Nej, det har jeg oprigtigt ikke. Jamen, så siger jeg Lyon Newcastle, og så siger jeg Bruno Guimaraes. Der var ude i alt sådan noget fancy Johan Jokouf og sådan noget. Ja, det var, jeg tænkte også Jokouf, ja. Ja, det er sjovt. Det er, selvfølgelig er det ikke Bruno Guimaraes. Okay, nu skal jeg simpelthen tage mig sammen. Nu skal hvis du var det? Det er din tur, Jokouf. Okay, så det er min. Ja, nej, det er ikke engang min tur. Nå, jeg skal stadig. Det kan du ikke. Det er næsten bedre, hvis du lukker den nu, fordi så kunne jeg ikke selv gøre noget. Okay. Det er selvfølgelig rigtigt, men... Jeg føler også lidt, at jeg sådan skal komme med et bud, men det er ikke lige, fordi jeg har en op at vende lige nu. Det er selvfølgelig lidt irriterende, hvis Benteke er den eneste løsning på det. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Men det kan ikke passe, der ikke er præcis. Der må simpelthen have været flere, der har spillet på tværs. Vi kan selvfølgelig også bare ændre reglen til, at Benteke fungerer, hvis det er noget, I vil indføre. Det stemmer jeg faktisk, for vi ikke skal. Okay. Men jeg har gjort det før i hvert fald. Nej, det synes jeg ikke. Nå, jeg håber næsten, du har en, Simo, for så er du virkelig også fortjent at vinde på den. Ja, det ser ikke godt ud, synes jeg. Okay, fordi jeg når nok dertil, hvor jeg bare fyrer en eller anden spiller afsted. Joel Ward. Det er fedt, det går nok også. Han har været i Palace i 10.000 år, han er deres Premier League-rekordholder nemlig. Ja, Bournemouth og Portsmouth. Der skal prøves. Nå,
Simon. Ja, man kan prøve, man kan være heldig med noget. Det er sindssygt, jeg kan det her. Okay, begge, kan du en ellers for Newcastle Valencia? Ja, det er jeg sidder også og tænker på. Altså, jeg har nogle bud, men ikke hvor jeg er sikker. Okay. Ellers vil jeg nemlig bare have undersøgt Palace Villa, bare for eksempel, hvis ikke var det eneste. Ja, så give den. Jeg skulle jeg ret, altså, jeg ville så gerne have, der var nogle lidt flere bud, der poppede op. Men jeg synes egentlig også, ligesom om de har haft det samme hold i virkelig lang tid. Ej, jeg tror, den er forkert. Jeg prøver og håber, at han, før han så var i Palace og før det West Ham, at han så også var i Aston Villa. Jeg prøver med James Tompkins. Det er desværre forkert også. Ja, jeg tænkte fandme nok. Kan du give mig, hvad før West Ham? Var der noget før West Ham? Nej, første klub, ja. Hvor kedeligt, James Tompkins. Nå, ikke engang ude af London på noget tidspunkt, jo. Det er jeg kan se, at han har spillet i West Ham, siden han var 8. Jamen, så kan du lige pludselig lave det store comeback og bare, yes, og bare vinde. Jeg har to navne, og jeg ved ikke rigtig, hvem af dem, jeg skal gå med. Men du ved, hvilke to er rigtige, eller hvad? Nej, jeg ved ikke, om nogen af dem er rigtige. Den ene, det er Gutierrez, venstrekanten der. Tænker bare, han kunne godt være sådan en type, der havde spillet i spansk fodbold. Mm-hmm. Men jeg går med det andet navn, tror jeg. Og så siger jeg Colucini. Der er noget Milan, der er noget Atletico, Villarreal, Deportivo, men intet. Er det rigtigt? Intet Valencia. Oh my god. Så kan I jo få lov til at skyde flere navne afsted efter Villa Palace. Ej, hvor er det irriterende. Jeg ved, der er nogen. Det er bare, hvem helvede det er. Ja. Nå, så er vi tilbage. Jeg tror heller ikke selv på den, men lad os prøve noget Nathaniel Klein. Det kan ikke passe. Nej, det tror jeg heller ikke. Nej. Han har bare været lidt rundt omkring, ja. Southampton. Ja, men der har ikke været noget før, det har der. Jo, han spillede i Palace før Southampton også. Nå, okay, så færdig. Vi prøver en, som jeg tror er forkert, men det kan være, at han er flakket lidt rundt, og så kunne det være, at han lige væltede ind i Crystal Palace på et tidspunkt. Jeg siger, nej, det var sgu nok mere Coventry, men fuck det, vi prøver alligevel. Dion Dublin, D-I-O-N. Ja. Dublin. Han er 54. Han har været spillet i Villa, jeg har ikke set ham score engang. På Selhurst Park, men det var mod Wimbledon. Det var dengang Wimbledon spillede. Tjener jo selv, hvis det passer, det her. Jamen, det gør det desværre. Okay. Der er noget Norwich, noget Cambridge, noget Leicester, Celtic. Selvfølgelig Villa, Millwall. Så er det min tur. Jeg går med mit andet bud, men jeg er stadig ikke sikker på, at det er rigtigt. Så jeg siger Gutierrez. Deportivo, Mallorca og lidt i Sydamerika. Desværre ikke noget Valencia. Ja. Ærgerligt, det ikke var Deportivo. Du er god til at grave Deportivo. Dem har du. Ej, det er tæt på det nok, den her jo. Der er ikke rigtig nogen, der kan hive noget op. Jeg tror måske faktisk, jeg har en. Nå. Men det er jo ikke rigtigt det, jeg skal gå efter. Nej, det er rigtigt. Men du kan selvfølgelig eliminere, at vi sidder og tænker mere. Okay, ellers så skal jeg begynde at tænke helt andet sted hen, men jeg siger John McGinn. Altså, jeg er der, hvor jeg virkelig bare er desperat. Det tror jeg desværre ikke, eller hvad? Det ved jeg godt, mand. Jeg har bare ikke noget. Jeg sparer det jo direkte fra hips. Var du ude og se dengang Brøndby spillede mod Hibernian, Bækkelund? Nej, det tror jeg ikke. Okay, fordi det, men den er lidt i glemmebogen, men vi har lavet nemlig den kamp som vært, og der brænder John McGinn faktisk i straffesparkskonkurrence, dengang Brøndby de basker mod, men der vidste man jo ikke, at han ville blive en virkelig, virkelig god Premier League-spiller dengang. Det er alligevel sådan relativt for nylig, jeg tror det var i 16 eller sådan noget. Den du var. Ja, altså han er jo virkelig god lige nu. Ja, sindssygt. Jamen, altså, Villa er for vilde. Hvad er vi så ikke for vilde til at finde spillere, der har været bag klubben? Nej. Nå, jeg har alle jeg kommer i tanke om, ved, kan jeg bare udelukke, medmindre det har været sådan noget ungdomsnåde. Så jeg har en random en, som er mit bedste bud. Jeg tror desværre også, han var sådan en kvartig one-club-player. Jeg prøver med Scott Dan. Er noget i Køge? Okay. Altså, så er man lunder, hvis man lige finder en, der har været omkring Køge. Køge, Villa, alle. Det er en meget klassisk vej at tage. Nej, desværre, der er ikke lige... Der er ikke noget. Så nu vil jeg prøve Villa og Christian Palace. Ja, helt endelig. Og så vil jeg sige Brad Friedel. Har du noget Brøndby, kan jeg sige? Han er Brøndby. Åbenbart. Så er der noget, ja, der er noget Villa, men jeg kan ikke finde Palace på. Ah, det var da også utroligt. Altså igen, det virker ikke rigtigt, at folk er sådan vildt tæt på, så jeg kan lige skal bare fyre nogle bud afsted. Jeg er ikke 100% sikker på, om han også... Han er ikke nået Lyon. Ej, nu gider jeg næsten ikke sige ham. jeg føler, det er så dumt, fordi det kan ikke passe. Ah, fuck, vi fyrer den afsted. Renato Sanchez, har han også nået Lyon? Det tror jeg ikke. Nej, vel? Okay, må jeg prøve? Ja, nu er jeg gået kold i Villa og... Er det mit tur? Ja. Ja, du... Okay, Roma Lyon, Justin Kluivert? Ja, det passer meget godt, ja. Er det rigtigt? Nej, det var sgu Nice. Er det Nice? Jeg tænkte også, Lyon. Så vil jeg altså gerne tage den. Bare fordi han... Jeg gør lige det. Det er bare fordi han er faktisk... Jeg så i det år 1000. Det er så en god fun fact, de kan bruge. Ja. Der er det kun ham og Stefan Jovetic, der har scoret i Big Five-ligaerne. Det er alligevel vildt nok. Ja, yeah, true. Fordi så vildt er han altså heller ikke Justin Kluivert, det vil jeg bare sige. Men, no, nemlig.
Jeg siger Lyon, Roma, og så siger jeg Auer. Ja, okay. Stærk. Det er lidt kedeligt, godt nok. Se, nu er jeg også inde i ræset med Villa Palace. Ja, åh ja, for fanden. Åh ja, så velkommen til. Det er hyggeligt. Come on! Jeg vil ikke føle mig udenfor. Vi sidder afsted juleaften og kæmper for at lukke. Så vil jeg faktisk, bare fordi, nu blev han nævnt tidligere, bare for rent faktisk at komme på pladen, har jeg faktisk en. Det er okay. Rigtigt der. Det er Justin Kluivert. Men blev han egentlig nævnt? Ja, men han var ikke rigtig. Nå, men det er han i Valencia, er han ikke det? Ja, det er rigtigt. Okay, det er også flot, at jeg vælger at... Jamen, det er jo så ringe. Okay, jeg kan sige, at der er 17 spillere. Det står på toppen af billedet. Okay, nej. Okay, skal jeg komme med kæmpe ledtråd? Bare fordi, du blev nødt til at have den, og jeg skulle ja, tænke det, da jeg selv havde den. Ja. Den ene repræsenterede Villa fra 15 til 16. Og har repræsenteret Palace fra 18 til 23. Ej. Altså, så han stopper i sommer? Nej, jeg ved, det kan være, at stadig er der. Den info har jeg så dog ikke lige. Okay. Der står 18-23, det kan være, der havde stået et andet tegn. Der er 15-16 Villa, 18-23 Palace. Ja. Det er tæt på, jeg må melde pas bare af pinlighed, fordi det simpelthen er... Det er sådan, har vi fortjent den, hvis der er 17 navne? Nej, det synes jeg vil også sige, at jeg er spændt. Jeg vil fandme gerne høre snart, men lad os lige... Jeg synes, du fortjener et sidste skud på. Det kunne være flot, hvis vi lige kunne lande den. Nu er det lidt et fælles projekt nu. Selvom nu er vi næsten sammen om det her. Så er sidste bud. Og så bare, ej, hvis det skulle være... Vi hjælper lige mig selv igen. 15-16 var han der. Og så 18-23 i Palace. Jamen, det er mere et spil på, om han er stoppet, eller han er der stadig. Eller han stadig spiller. Han er der stadig, så burde jeg bare kunne trolle bare deres numre igennem, og så på et eller andet tidspunkt, så... Ja. Nå, så prøver jeg en også en rutig herre, og så siger jeg... det kan godt være udtalelsen bliver forkert, men straffesparksmaskinen Milo Jovovic, eller hvad han hedder. Ja, det er fint. Ja. Den er sgu heller ikke rigtig. Nå, du var der allerede. Nå, jamen, så har jeg ikke mere. Så må vi trolle et år. Okay. Nej, men jeg kan næsten ikke høre listen, men jeg er nødt til at høre den alligevel. Okay. Så det vi gør nu, så vi tager simpelthen bare et el på den. Der er ikke nogen vinder. Det bliver et fælles kæmpe el. Og så går jeg ned i løsninger nu, og så trykker jeg løsningsspil 3, og så burde den automatisk ryge op. Jeg er spændt på også Newcastle Valencia. Ja. Jeg ved bare, der er minimum 5 på den der Palace Villa, hvor man sådan... tænker. Ja, og jeg skal nok lige kigge listen bagefter, som bare lige for at gnide salt i såret. Ja, ja. Så løsningen, de burde komme her. Nej. Nej, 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 nej. Jordan, are you, Gary? Jordan, are you? Jordan, are you? Det er 100% ham, ved han så har ment. Det er helt sindssygt. Det er, kæft, hvor er det ringe, jeg ikke... Det andet. Aston Villa eller hvad, det er jo fuldstændig talentløst i så fald, fordi jeg har jo lige haft dem. Og jeg sad og tænkte på Ayo mange gange, men jeg var bare sådan, nej, ham gider jamen ikke. Jeg havde Ayo op at vende, inden jeg sagde Mateta. Ja. Jeg sagde sådan, nej, det er det nok ikke. Hold da magne. Men det var en god sværhedsgrad, synes jeg. Ja, den led op til at være svær. Skal vi se, jeg har nogle andre navn. Vi prøver at se, ej, Ayu kommer, og han er i Villa fra 15 til 17. Nå, skal I lige have lidt ekstra, der måske gør det. Vi har Yannick Bolasie. Ja, okay, den havde jeg ikke drejet fra. Nej, det havde jeg ikke. Ellers så er der Barry Bannon, Stan Callimore, Jedinak, Sam Johnstone, da vi var inde på reservemålmand. Så er der Kevin Phillips, okay. Ja, Southgate står der, Scott Sinclair, simpelthen også. Så er der Rob Edwards, det var næsten Lutens træner. Ja, det er det sgu nok, faktisk. Må det næsten være. Og så er resten, der er vi lidt langt tilbage, kan jeg se. Er vi tilbage i dag, eller? Inklusive Southgate, for den sags skyld. Wayne Routledge også, hold op. Så der var en del navn. Okay, jeg blev ikke helt så chokeret, men det er stadig, det er klart, IU. Ja, den er ærgerlig. Især fordi du laver ulig research næsten på sådan nogle spillere der. Ja, jamen, det burde jo et eller andet sted, men han har bare været der så lang tid nu, så det er jo ikke sådan under kommenteringen, at det ikke sådan... Nej, du refererer ikke til ham, Villa. Som... Hvis de spiller mod dem, så kan man godt på at hive det frem. Ej, det var sjovt. Nå, skide godt, men det blev så 1-0-0. Ja, det må være. Vi kan lige se løsninger på de andre, hvis... Ellers, ja, lad os få det. Ja, det er faktisk... Den Hallo er blevet Golden Boy, det synes jeg er fedt. Ja, Sven Botman selvfølgelig også. Og så har vi på den første plade. Og Giroud havde selvfølgelig også nummer 12. Carl Bjørk, Tibling og Frederik Holst. Som 12'er i Brøndby. Sådan. Ja, den havde jeg nok ikke havde frem at indrømme. Nå. Ja, okay. Det i det mindste var den ikke alt for lige til den sidste, så vi ikke... Nej, det var fint. Det skal jo også. Det skal jo være svært. Men med det, så vil jeg sige tusind tak, fordi først og fremmest skal jeg join. Det var en fornøjelse. Tak fordi vi måtte. Simo, jeg spurgte dig for et par år siden.
Ja. Vi har lavet en anden video. Og jeg kan godt, jeg tror jeg kan huske, hvad du svarede. Og det er sådan lidt mere retorisk. Det er ikke fordi, der skal være et decideret fact på det. Men jeg spurgte dig i forhold til fodboldquiz, hvem du sådan føler vil være bedst til det. Og jeg er ret sikker på, dengang du sagde NC og Schwarz. Har det ændret sig siden da? Jeg tror, de er fandme skarpe stadig. Det må jeg sgu sige. Så de, vil de kunne hæve nogle vilde navn frem på den her liste her? Ja, det tror jeg. Okay. Ja, det burde de skulle kunne. Det burde de skulle kunne. Nok også måske mere end mere end mig. De har lige de der henholdsvis været 10 og 15 år mere på mig. Ish. Og det kan man desværre godt mærke nogle gange. Især hvis man kommer lidt tilbage i tiden, så bliver der hævet noget vildt frem nogle gange. Så de er også vilde, vil jeg sige. Men det var sjovt at være med. Det var skægt. Fornøjelse, du gad. Pisse fedt. Og begge, det var også din første gang, så tak fordi du gad. Tak fordi jeg måtte. Selvfølgelig. Og tak fordi alle har set med derude. Det var en fornøjelse. Og hvis vi ser mere af det, så endelig like og subscribe. Og følg da med. Selvfølgelig, I lytter nok til Simo hver uge. Men han har også nogle sociale medier, I kan tjekke ud. Begge, han er på grinden, som altid. Tjek ham ud. Link i beskrivelsen. Og så ses vi igen næste gang. Hej hej.